til de mennesker, som er kommet hertil og begår kriminalitet. I skal ikke være her. Vi gider ikke jeres vanvidskørsel. Vi gider ikke jeres dominanskultur. I ødelægger verdens dejligste land, og det skal I simpelthen ikke have lov til. Der er ingen, der kan forstå, hvorfor en irakisk mand, der er dømt for brutalt at overfalde en sagsløs person med en golfkølle, ikke kan udvises. Eller hvorfor en tidligere straffet mand fra Kosovo, der er dømt for igennem flere år at have mishandlet sine børn og sin ægtefælle, skal få lov til at blive her. Regeringen foreslår derfor, at udlændinge i fremtiden udvises, hvis de begår alvorlig kriminalitet og idømmes mindst 1 års fængsel. Og det er uanset, hvilken tilknytning de har til Danmark. Og dermed bliver det helt klare udgangspunkt, at hvis man for eksempel dømmes for voldtægt eller grov vold eller en anden form for det, vi kalder alvorlig kriminalitet, så er det slut med at være her i Danmark. Takket være en stram dansk udlændingepolitik, og hvor vi allerede går til kanten af konventionerne, så udviser vi allerede i dag mange af de udlændinge, der desværre er kommet hertil og begår kriminalitet. Når vi nu kan gå videre, så skyldes det, at det før jul lykkedes Danmark, sammen med Italien, og samle opbakning fra 27 lande til en ny fortolkning af den europæiske menneskerettighedskonvention. Nu skal det først og fremmest være befolkningerne og ofrene, der skal beskyttes, og ikke gerningsmanden. Og i stedet for nu at vente flere år på, at det her så slår igennem i domstolens praksis, så går vi forrest i Danmark og gennemfører lovgivning allerede inden sommer.